Når man først har åbnet på findebyen.dk, så skal man scrolle ned for at kunne logge ind på den. Det gør man hernede. Her skal man skrive sit brugernavn og sit password. Det står der jo allerede for mig, så logger man ind. Når man så skal lave en nyt indlæg, så går man op på New, Post. Man kan enten lave en nyt post, altså et indlæg, eller man kan lave en page. Det er knap så relevant, men det er sådan en lidt mere blivende side, hvis man skal lave sådan en. Men et nyt indlæg, trykker man bare ny post. Så skriver man, hvad den skal hedde. Den kan for eksempel hedde efterårsfest. Så skriver man løs her, hvad der skal stå. Hvis man gerne vil lave et link, så markerer man, og så sætter man et link ind her, paster det ind. Det gør vi ikke lige nu. Men man skriver det her, og så kan man trykke på Add Link. Hvis man gerne vil indsætte et billede, så kan man gøre det ved at Add Media. Der går man ind, og så kan man uploade den fil, man gerne vil lægge ind. Det gør vi heller ikke nu, men man går ind og selekter den fil, man skal have på sin computer. Så har man gjort sit indlæg færdigt. Man tjekker lige for stavefejl. Og tjekker man også lige, at den her stavefejl, den kommer jo til at stå i urlen, så den editer vi også lige. Sådan. Okay. Når man så har skrevet sit indlæg færdigt, så skal man herned og vælge, hvad for en kategori det er. Det her det er et arrangement. Det kunne også være nogle af de andre kategorier. Og så er det ret vigtigt, at man altid lige husker at sætte det her featured image. Og det betyder, at det er et billede, der kommer til at ligge på forsiden sammen med den korte version af indlægget, der kommer til at ligge på forsiden af websiden. Så man går ind og sætter featured image. Så skal man først have uploadet et billede. Jeg er ikke lige sikker på, at jeg har et passende billede, men vi prøver lige at se, hvad jeg har. Jeg kan i hvert fald sætte et billede ind af mig selv, tror jeg. Pictures måske. Lad os se, hvad der er der. Der var ikke nogen. Der er i hvert fald et billede. Det der billede sætter vi ind. Det er et ret dårligt billede i den her sammenhæng, men der er i hvert fald et billede her. Uploadet. Så sætter man Set Featured Image. Så kan man se den hernede, men den kommer ikke til at være på selve indlægget. Hvis man vil have et billede til at være på indlægget, så skal man gå ind og Add Media her. Og så sætte for eksempel det her, nu er det så sommerbillede, Insert into Post. Så kommer det til at være i selve indlægget. Så lige nu der har jeg sat et billede, der er i indlægget, og et billede, der er ude på forsiden. Når jeg har gjort det, så kan jeg Save Draft. Det er jo så bare på udkastniveau. Og jeg kan også vælge at gå op og se indlægget. Det ser så sådan her ud. Det er så netop den tekst, jeg har skrevet, som var hernede. Og ja, man ser faktisk selve forsidebilledet og indlægsbilledet på indlægget. Men kun forsidebilledet på forsiden. Så nu prøver jeg simpelthen lige at edit i den her post igen, så går vi tilbage til den. Og så kan jeg vælge at sige, nu er den som man skal være, så jeg vælger at publish den. Det har vi gjort nu. Så nu kan vi gå op og se, hvordan den ser ud. Nu er det her indlæg tilgængeligt og synligt for hele verden. Og man kan så se her, at nu er der skrevet et indlæg, som har det her forsidebillede. Hvis man så går ind og kigger på det, så kan man se, at det ser sådan her ud. Der er begge billeder på. Hvis vi går ud på forsiden igen, eller ind på selve jeg ved ikke hvad det hedder, der hvor man styrer dashboardet, så skal vi gå ind i post igen og finde posten. Vi skal jo lige have den slettet igen. Men her kan man se, at den hedder det her efterårsfest. Den ligger under kategorier, hvor den er skrevet af mig. Nu går vi ind og editerer den igen. Og så har vi en status her, hvor der står, at den er published. Der laver vi den lige om til et draft igen. Update, så er den som et
draft og er ikke offentlig længere. Sådan laver man et indlæg på vores webside.